god eftermiddag til alle her på Stændertorvet, og rigtig hjertelig velkommen til Roskildes juletræstænding 2014. Det er jo lidt blæsende, så jeg kan kun anbefale, at I rykker lidt tæt sammen, og husker at klappe godt og grundigt for at få varmen tilbage i fingrene. Man kan også trampe. Det er jo den gamle belægning, så det sker ikke noget ved det. Det er Svorslevnisserne, dirigeret af Jørgen Pedersen, der lagde ud. Man kender I den om Rudolf. Og heroppe på scenen, der står Lønhøjskolens pigekor, og de er blevet udvidet med et par drenge i dagens anledning. Og de bliver dirigeret af Tine, og de har glædet sig ufattelig meget til at få lov til at synge for det. Men inden de får lov til det, så har jeg lovet også at bringe en lille reklameindslag. Det er nemlig sådan, at der går fire indsamlere rundt med raslebøsser og samler ind til Dansk Folkehjælp. Og jeg synes, I skal være flinke ved dem og tage godt imod dem. Det går udelukkende til danske børn, der trænger til hjælp her i julen. Så tag godt imod Dansk Folkehjælp. Og så går vi videre i programmet, og vi skal have handsker af med det samme, for ellers kan I ikke klippe julehjerter sammen. Værsgo, Majsø. Vi prøver at have 10
Det er et af de eneste arrangementer her i sognet, hvor man går virkelig på tværs, både aldersgrupper og de forskellige arbejdsgrene, der er. Så det er klart et hovedformål. Dernæst er formålet også at samle nogle penge ind. Og de penge, vi samler ind, de bliver brugt til to formål. Dels til FDF's arbejde her i sognet, så vi kan gøre lejerne lidt billigere og støtte op på den måde. Og dels til det, vi kalder et missionsprojekt i Uganda, som hedder U-Turn Uganda. Hvad er det der U-Turn Uganda? Ja, det er et projekt, som FDF landsdækkende kører sammen med Folketirkens Nødhjælp. Og det går især på, derfor også hedder U-Turn, det gør på at vende nogle forskellige ting til det positive. Så det er hjælp til selvhjælp, og det er også politisk med at sørge for, at nogle rammer bliver ordentligt for de folk, der bor der. Så det er ikke kun sådan simpel mad og den slags, men også undervisning. Og fordi FDF er med, er det jo især fokus på børns vilkår og det opvækst, børn nu har sådan et sted. Lige pt. Er vi 52 medlemmer. Vi har her det sidste års tid oplevet rigtig stor medlemsfremgang, så det er rigtig dejligt. Vi har fået rigtig mange nye medlemmer. I FDF vi har sådan en ambition om, at vi gerne vil give børn og unge et stort sted at møde verden fra. Og det gør vi ligesom gennem relationer, det vil sige, at vi møder børnene, vi er engagerede voksne, der gider at møde børnene og give dem nogle gode relationer. Og vi gør det gennem tro. Vi lærer børnene om tro ud fra sådan en folkekirkelig perspektiv. Og så handler det meget om leg. Leg og udfordringer, som gør, at de får rykket deres grænser en lille smule og udvikler sig som mennesker. Og så handler det også i stor grad om noget samfundsengagement, at vi vil gerne skabe nogle gode, ansvarlige mennesker, der møder verden og er engageret i alle ting omkring dem. Så en lille flok børn møder op til møde her i FDF, ja. Tumlinge for eksempel. Ja. Jamen det handler meget om at lege og som jeg siger, have det sjovt og møde nogle voksne, der ser dem, hvor de er. Så vi leger. Vi har for eksempel lige taget nogle mærker til skjorten, og det går de små især meget op i. Og der har vi for eksempel lige taget et fantasimærke, hvor vi over nogle gange var på rumrejse, hvor vi var på nogle forskellige planeter. Vi var for eksempel på fællesskabsplaneten og fik nogle forskellige udfordringer der. Og så laver vi også de gode gamle sådan spider-ting med bål og snobrød og lærer at bruge en dolk og sådan ting. Og det er selvfølgelig også stadig vigtigt. FDF handler også rigtig meget om relationer. Noget, som især de unge mennesker måske ikke møder så meget i deres hverdag mere, fordi de netop måske møder relationer på via internettet og sådan ting. Men i FDF vil vi gerne møde dem face to face og give dem nogle gode relationer og nogle værdier her. Så det er noget af det, vi bruger rigtig meget tid på, især hos de unge. Og så vil vi også gerne uddanne dem til at være gode ledere. Ikke bare i FDF, men også i samfundet egentlig.